Tillykke med fødselsdagen, Evald Tang Christensen. Jeg hedder Mette Jørgensen, og jeg er rigtig glad for at kunne være med til at fejre Evald Tang Christensens fødselsdag i dag. Jeg har ligget syg med corona her den sidste uges tid, og som man måske kan høre, så er min stemme stadigvæk lidt snottet i det, men jeg håber, at det går alligevel. Den fortælling, jeg vil fortælle i dag, er også lidt en fødselsdagshistorie. Og så er det en fortælling, jeg har opsnappet på nettet i forbindelse med al den skærmtid, jeg har haft her under corona-nedlukningerne. Og den kommer fra en historiefortæller i USA, som hedder Lynn Ford, og hun har givet mig lov til at fortælle den videre til jer. Så her kommer den. La da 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 ha ha da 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 ba da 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 da. Der var engang en ældre dame. Hun boede i en lille landsby. Alle kendte hende. Men der var ingen, der rigtig vidste, hvor gammel hun egentlig var. Fordi hver eneste år, når hun havde fødselsdag, så fejrede hun altid sin 80-års fødselsdag. Der var altid en stor fest, og hele landsbyen var inviteret med. Og de kom altid alle sammen. Den gamle dame var i gang med at gøre rent. Hun havde allerede pudset af, og nu var det gulvene, der skulle have en tur. Og når hun gjorde rent, så sang hun altid en sang. Så gik det hele lidt nemmere, synes hun. Lad os danse en dans sammen vi to på livets landevej. Med glæden som fest bliver livet en fest, fyldt med kærlighed og leg. Sådan gik hun og gjorde rent og sang, da det pludselig bankede på døren. Det var lige tidligt nok for gæsterne at komme. Så hun gik ud og åbnede og så udenfor en skikkelse i en sort kåbe med et skelet indenunder. Du godeste, sagde den gamle dame. Du ser helt udmagret og træt ud. Kom ind og få varmen. Sæt dig ned ved ilden. Her er nogle dejlige bløde puder, du kan sidde på. Og personen gik ind og satte sig ned. Men der gik ikke længe, før han rejste sig op igen. Gik hen til den gamle dame og sagde, jeg er døden. Jeg er kommet for at hente dig. Det er tid. Ja, sagde den gamle dame. Det er også rigtigt, men jeg skal bare lige blive færdig med at gøre rent. Du kan hjælpe mig med at feje. Jeg er døden. Jeg fejer ikke. Ej, det skal du hurtigt lære. Det er meget, meget nemt. Og så viste hun, hvordan man fejede, og snart var døden i gang med kosten. Og den gamle dame sagde, ja, og så hvis man synger en lille sang, mens man gør rent, så går det meget nemmere. Du kan synge med mig? Jeg er døden. Jeg synger ikke. Men det er sådan en nem lille sang, og den er kun lige et par linjer. Nu skal du høre.
Lad os danse en dans sammen, vi to på livets landevej. Med glæden som gæst bliver livet en fest, fyldt med kærlighed og leg. Lad os danse en dans og sådan gik det, at døden ikke bare fejrede gulvet, men også lærte at synge. Og da alt var rent og pænt, møblerne var sat på plads, så kiggede døden på den gamle dame og sagde: Jeg er døden. Jeg er kommet for at hente dig. Det er tid til at gå nu. Ja, jeg forstår det godt, jeg ved det godt, men det er bare, maden den er allerede i gang ude i køkkenet, og jeg mangler bare lige at gøre det sidste. Det kan være, du lige kan hjælpe mig lidt. Jeg er døden. Jeg laver ikke mad. Jamen, jeg skal nok vise dig, hvordan. Og før han vidste af det, så var døden i gang med at skrælle gulerødder og hakke persille og røre i gryden og putte salt i retterne. Og da maden var færdig, skulle bordet dækkes, og ja, til sidst var det hele klar til gæsterne. Og døden kom igen hen til den gamle dame og sagde: Jeg er døden, og jeg er kommet for at hente dig. Nu er det tid til at gå. Jo, selvfølgelig, sagde den gamle dame. Men jeg vil gerne se lidt pænere ud. Det forstår du godt. Så jeg går lige ind og tager noget andet tøj på. Og hvis du så imens, hvis nogle af gæsterne kommer, hvis du så lige kunne åbne døren og byde velkommen, vil det være okay? Før døden overhovedet rigtig fik svaret på det, så var den gamle dame forsvundet, og der gik ikke længe før det bankede på døren. Og døden gik ud for at åbne, og udenfor, der stod der et ungt par. En mand med sin kone. Manden var lige ved at tabe kæben, da han så, hvem der åbnede døren. Og han gav sin kone en albue i siden og sagde: ser du det samme, som jeg gør? Ja. Lad os gå væk. Nej. Det er jo en af din bedstemors venner sikkert, og han ser ud til at smile. Hvordan kan du se det? Og så sneg de der sig ind forbi døden. Og døden blev stående i døren og bød velkommen til alle, der kom til den gamle dames hus. Det var meget forskelligt, hvordan folk reagerede. Nogen smilede pænt og gik ind. Andre, de blev nærmest vrede, da de så, hvem det var, der stod i døren. Andre igen var ligesom den unge mand. De skyndte sig bare væk. Og nogen, de lagde slet ikke mærke til, at det faktisk var døden, der åbnede døren. Andre igen, ja, de så det godt, men de lod som ingenting. Huset var nu fyldt med gæster. Der blev spist
og der blev snakket. Og den gamle dame kom ud fra sit værelse, og hun strålede. Håret var sat op. Hun havde den fineste silkekjole på og små matchende sko til. Hun gik rundt og hilste på hver og en af sine gæster, og når nogen spurgte til, hvem det var, der havde været ude i døren, ja, så forklarede hun, at det var døden, og han var her som en af hendes gæster i dag, og de måtte gerne tage godt imod ham. Der blev spist, der blev drukket, der blev snakket, og der var også rigtig mange, der snakkede med døden. Ja, den gamle dames oldebarn blev set ude i køkkenet, som om hun var i en lang samtale med døden. På et tidspunkt var det tid til musikken. De lokale musikanter fandt deres instrumenter frem. Der var en harmonika, der var en violin, der var en banjo og en fløjte. Og de startede jo, som de altid gjorde, med den gamle dames yndlingssang, som alle i hele landsbyen kendte, for de havde hørt den så mange gange. Lad os danse en dans sammen vi to på livets landevej. Med glæden som gæst bliver livet en fest, fyldt med kærlighed og leg. Og så var festen for alvor i gang. Nu blev der spillet dansemusik, og den gamle dame bød døden op til dans. Lad os danse. Jeg er døden. Men det gjorde han. Han dansede med den gamle dame. De svingede rundt på gulvet og dansede rigtig længe, indtil til sidst den gamle dame måtte sige, stop, jeg skal lige have en pause. Og så gav hun dødens hånd til sit barnebarn. Ham, den unge mand, der havde været lige ved at løbe væk, da han først så døden. Han dansede nu med døden. Og sådan gik det. Til den lyse morgen, der blev danset og snakket og hygget, og der var rigtig mange af gæsterne, der det år dansede med døden. Hen på de tidlige morgentimer var der kun en håndfuld af gæster tilbage. Og de var lidt bekymrede for at sige farvel til den gamle dame. Vi kan ikke rigtig lide at lade dig være her alene med, du ved. Det er helt okay, sagde den gamle dame. Jeg har det fint med det. Gå I nu bare hjem, og tusind tak for den dejlige fest. Og så gik de. Og nu var det kun den gamle dame og døden, der var tilbage i huset. Og den gamle dame gik hen til døden og sagde, tusind tak, fordi du lod mig holde endnu en fødselsdag, min sidste. Tak af hjertet. Jeg er klar nu. Lad os gå. Og døden kiggede på damens hånd og sagde, ja, men jeg tænkte på, om vi måske kunne vente lidt. Det var nemlig sådan, at døden havde haft det så sjovt og så dejligt til damens fødselsdag, og han ville egentlig gerne have den oplevelse igen. Så de aftalte at udskyde døden et år. Og næste år kom han igen med til festen hos den gamle dame. Og det år var der endnu flere, der dansede med døden. Og ja, heller ikke det år havde han helt lyst til at tage damen med, så han kom igen året efter.
og året efter igen. Og nu var der ikke nogen i landsbyen, der ikke havde danset og snakket med døden. Og da den fest var slut, så sagde den gamle dame, jeg kan ikke mere nu. Nu skal du tage mig med. Mit liv, jeg har levet, har været godt og langt, men min krop kan ikke mere. Jeg er klar nu. Og døden tog den gamle dames hånd. Og sammen gik de ud af huset og ned af vejen, mens de sang, lad os danse en dans, sammen vi to, på livets landevej. Med glæden som gæst bliver livet en fest, fyldt med kærlighed og leg. Og i den landsby var det efterfølgende sådan, at der ikke var nogen, der var bange for døden. For de havde alle sammen, hver og en, danset med døden. Mange tak.